Så er vi ude at formiddagstræne med Caleb. Og han skal jo lære at gå pænt. Og det vi træner lige nu, det er, at Martina hun prøver at lave nogle forskellige tempier. Og hurtig og langsom. For at, at styre hans energier. For det er en ting, er helt sikkert, det er, at han kan komme op i energi. Men det vi kan har den der tænd- og slukknak, den er rigtig god at have. Og det, han er rigtig godt af det der med, at han får lov til lige at komme lidt fremad, og så går vi ned langsomt igen. Og det er sådan nogle ting, man kan lave, inden man går ud og går en tur med sin hund, at man egentlig siger, nå, men nu træner vi lige den her øvelse. Og når jeg har fået det, jeg gerne vil have, så kan vi gå bagefter i langlinen. Og der vil hunden, den vil være meget mere med dig, også i langlinen, fordi at du har egentlig, sat dig for enden af bordet som bestyrelsesformanden og sagt, jamen det er sådan her, jeg gerne vil have det. Vær sammen med mig og hold øje med mig, hvilken vej jeg går. Og det vil han også gøre, når han kommer ud i langlinen, at han egentlig bare går og tuller. Og nu lader Martina ham bare, hun lå ham lige scanne, og det er rigtigt. Han er jo kun et år også, skal vi huske. Og når han så kommer og, siger, nå, men nu er jeg klar, så bliver man rigtig glad og siger, det var godt, kom ind til mig. Og det er en rigtig god øvelse, det her. Nu tror jeg, at Martina hun vil prøve at lave øvelse 2, som er takket. Og så er der nogen, der siger, hvad er det med de der hænder der? Hvorfor skal han gøre det her med hænderne? Det er fordi, at da I så Martina gik rundt i øvelse 4, der har hun jo hånden nede. Og den er ligesom en bremseklods, at hunden ikke går foran, men han skal følge efter den her hånd. At vi belønner bag ved benet, vi belønner ikke foran benet, men vi belønner altid bagved. Det er derfor, vi har hænderne. Og så senere, så kan hænderne også bruges som indkald. Det smarte er jo, at du har jo altid hænderne med dig. Så derfor er det en vigtig ting. Det er et rigtig godt redskab at have. Og vi siger jo ikke, at han skal gå sådan, som han går der og kigger op på Martina, men det er i starten, at han egentlig går og har meget fokus på hende, hvor hun har sin hånd og fokus på, at han kigger op. Det behøver han ikke. Men han er jo også rigtig glad for godbidder. Det var han ikke til at starte med, men det er han blevet. Han har simpelthen fundet ud af, at der er en fidus ved det her, ved de her godbidder, at det, han får belønning for det her, at han synes, det er sjovt. Han kan godt lide at arbejde. Så det er bare at repetere, repetere, repetere. Nu bliver han sådan lidt mere rolig, kan I se. Nu bliver han sådan lidt mere... Og det er det, der sker efter sådan en 5-6 minutter. Så bliver de faktisk lidt mere rolige. Og man kan altid sådan, når man laver den her øvelse 4, så kan man lige brække den op ved at gøre sådan, som Martina gør nu. Men man siger, kom hen til mig og sæt dig her foran mig. Og hun inviterer ham faktisk, fordi så bliver det ligesom en leg at være sammen. Så det er ikke hele tiden er det samme, vi laver igen og igen. Sådan, det er. Det var godt, Caleb. Og det er vigtigt for hans mor, at han kommer til at gå pænt, fordi hun er sådan set blevet opereret i ryggen flere gange, så hun kan ikke rigtig tåle det der med, at han lige siger, jeg går lige ud og snuser her, eller løber efter noget. Så det er virkelig vigtigt, at han kommer til at gå pænt. Og nu gør vi det jo selvfølgelig rigtig meget på græs, det her er jo vores træningsbane, men senere så vil vi selvfølgelig gå ud i sådan et terræn, som moren går i, og det er, hun bor på en villavej, så han skal ud og gå på et fortog, hvor der er, og det er jo en anden stimuli. Men her har vi etableret øvelse 4, altså det vil sige, vi træner jo alle øvelserne med ham. Den sidste, vi skal træne rigtig meget, det er øvelse, den sidste øvelse, bliv-øvelsen. Ja, nå, men det var lige lidt herfra, så fik vi lige set lidt på. Og nu når han sådan lige, altså jeg kan se nogle gange, så vil han gerne søge over på den anden side. Men det, nu skal jeg tænke på, at Caleb har været vant til at bare gå og trække foran med sin mor.
Og vi er jo ved at træne ham i, at venstre side er fantastisk. Og så nogle gange bliver han lidt forvirret, men vi gør ikke så meget ud af det. Vi går bare ind på den rigtige side, sådan så han, kan se, at han skal være på, på den der venstre side. Så nu vil vi træne videre. Kan I have en god dag derude?